Her var det nye afsnit af Sommerjern nummer 4. Med nye pistoler. Helt nye. Totalt gode. Og så har vi fået nogle professionelle på, fordi de andre to, de døde. Helt vildt gode. Så nu er vi i gang. Vi går ud her og kigger. Kan jeg vide, om der er nogen derinde? Ser det ikke ud som om? Der er min dumme marker. Det er ikke så smart. Og jeg har med. Nå, så var ikke nogen der. Ja, jeg er uddannet. Ja, den er god med dig. Han siger selv, at han er uddannet til. Okay, det må vi jo så tro på. Ja, og min fornemmelse siger, at vi skal kigge helt derude. Ude på marken? Ja. Ja, det er min fornemmelse også, fordi det ser ud som om, der har været et eller andet derovre. Ja, jeg ved ikke, om I kan se det. Det er snart dumt, eller hvad? Må jeg stille jer sikkert et spørgsmål? Er I snart dumme, eller hvad? Nå. Jeg går herud. Det er som om, der har været nogen. Det tror jeg faktisk også, der har. Stendød, ja. Nå, lad os gå tilbage. Ja. Lad os finde nogle flere.